Pero que más elegido, pues mira, vengo de ahí. Så skal vi jo bøvle med det. Hva? Skal vi jo bøvle med det. Ja, det er faktisk. Hvor skal jeg næsten gøre det? Det er bare godt. Kom med en af på den. Den ligger laden ned ad vejen. Nej, danke. Ja? Was? Diese? Ja? Nein, nein. Schon nicht? Ja.